nu er der kampolet. Der er 2 spor. Der ligger en... Jeg har selv opbygget en. Hvad nu? Er det med kortet? Jo. Jo, det er det. Ja, det er det kort, der
betyder, at det er jo ikke fordi, jeg synes bare, det er fedt. Eliten kan komme under, hvor det dæmper nu. Vil du ikke ud, Jan?